sammen og velkommen til i dags video. Det jeg vil vise jer i den her video, det er hvordan jeg redigerer mine videoer, hvordan jeg redigerer mine thumbnails og hvordan jeg ligesom finder noget musik, som er brugbart til mine videoer. Så det er egentlig for at hvis I har et andet ønske om at komme i gang med at lave YouTube-videoer jer selv, så er det her ligesom en hjælp til hvordan I kommer godt i gang og hvilke regler der er med musik og hvordan I ligesom kan redigere jeres videoer og sådan noget. Når det kommer til at bruge musik på YouTube, så er der en masse regler, og hvis I ikke følger de regler, så ender I med, at jeres video bliver det, der hedder copyrighted, netop fordi I bruger noget musik, hvor der ligesom er copyright på. Og det er ulovligt, og det må man ikke, fordi at I ikke har den tilladelse, der skal til for at bruge den her musik. Der er rigtig mange YouTubere, der dog bruger de her kendte numre. Jeg anbefaler ikke, at man bruger copyrighted musik, fordi man kan finde rigtig mange remixes og en masse anden musik rundt omkring på YouTube. Der er endda kanaler, der uploader videoer med det formål at finde noget fedt musik, som man kan bruge til sine videoer. Jeg vil lægge et link til den kanal, jeg primært bruger i description box nedenunder. Der er selvfølgelig også en masse andre kanaler, du kan bruge, men det er i hvert fald den, jeg primært bruger. Første du skal gøre, det er, at du skal finde et billede eller den emoji, du gerne vil have, og så skal du finde en, der ikke har den her hvide baggrund, som det her billede har, men du skal finde en, der har et ternet baggrund, som den her. Og det er nemlig et udtryk for, at baggrunden den bliver gennemsigtig. For at få størrelsen til at passe, skal du lige forbi design, og her skal du huske at sætte det, der hedder transparent baggrund til, så du kan få den her gennemsigtige baggrund en gang til. Så tilføjer du et overlay, hvilket du bare finder den her emoji, så sætter du den ind midt på den her baggrund og tilføjer den størrelse du vil have, hvorefter du så gemmer den. Jeg bruger programmet iMovie, og der er det super simpelt. Du tilføjer bare billedet i billedet, hvorefter du så sætter den til stor, som du vil have den, og placerer den der i billedet, hvor du vil have den. Super simpelt. Endnu en gang går vi ind på picmonkey.com, tilføjer den her transparente baggrund, hvorefter du går ind på overlays igen, men i stedet for at tilføje dit eget overlay, så vælger du det, der hedder bubbles, hvorefter du vælger den, du bedst kan lide, og så gør du det helt samme igen ved at placere den midt på feltet og trække den ud, så stor du vil have den. Her kan du så vælge mellem en masse farvevarianter, og det gør den ekstra farverigt og festligt. Men en tekstbubble er selvfølgelig intet uden en tekst, så her kan du tilføje en masse tekster og vælge mellem forskellige skrifttyper og størrelser, og så kan du skrive en lille message til dine seere igennem den her tekstbubble. For at få tilføjet den ind i videoklippet, gør du det samme igen, det vil sige billede i billedet, hvorefter du så placerer den, hvor du vil have den. Super nemt. Picmonkey.com kan selvfølgelig klare alting, så derfor skal vi selvfølgelig også bruge det program en gang til at lave thumbnails. Igen så laver vi et design, hvorefter vi så går ind på vores computer under overlays, hvor at vi finder en thumbnail skabelon, hvor den kan du finde på Google ved at bare skrive thumbnail skabelon. Herefter tilføjer du dit overlay. Jeg tager gerne screenshots fra min video af, hvorefter jeg så kan bruge det som mit thumbnail. Det næste du så gør, det er selvfølgelig at finde noget at have på dit thumbnail. Her igen så går du ind og finder nogle ikoner, der har den her transparente baggrund, det vil sige den her med de her tern. Så gemmer du de billeder, du vil have på, og så er du klar til at putte dem ind på dit thumbnail. Et rigtig godt tip, det er at tegne en hvid streg rundt om alle dine ikoner og tekst. Det får nemlig ikoner til at poppe mere ud til seeren, og du gør det ved at tilføje draw-effekten. Desværre fik jeg det ikke med på min optagelse her, hvordan det kommer til at se ud, men du kan se det på mit thumbnail, hvordan det kommer til at se ud færdigt. Til sidst handler det bare om at tilføje en fed tekst på dit thumbnail, og igen så kan du vælge mellem en masse tekster og størrelser, og bare få det til at passe perfekt ind på dit thumbnail, og så er du ellers færdig.
Tusind tak, fordi du så med. Jeg håber rigtig, du kan bruge det til noget. Og hvis du ikke har subscribet til min kanal, så husk at gøre det. Og så ses vi næste mandag til en helt ny video. Bye!